Jeg hedder Anne Terkelsen. Jeg stiller op til repræsentantskabet i Foreningen Velliv i Region Midtjylland. Jeg er 48 år. Jeg bor i Herning sammen med min mand og vores 2 børn. Jeg stiller op, fordi jeg brænder for at gøre en forskel. Jeg er meget optaget af mental sundhed, og jeg ønsker at bidrage til et samfund, hvor flere oplever mere overskud i livet og i hverdagen. Mental sundhed har aldrig været vigtigere at sætte på dagsordenen, end den er lige nu. Jeg tror på, at vi skal handle forebyggende gennem viden og værktøjer, der støtter mennesker og klæder arbejdspladserne på til at handle i tide. Men for at kunne gøre en forskel for mental sundhed, så er det naturligvis helt afgørende, at vi sikrer ansvarlige investeringer, som giver værdi for medlemmerne. Jeg har en bred erhvervserfaring fra det private erhvervsliv, og jeg driver i dag en køkkenforretning sammen med min mand på 9. år. Jeg er drevet af at skabe resultater, og jeg har en god indsigt i, hvad det er, der har betydning for både medarbejdere og arbejdsgivere. Ordentlighed og engagement er mine grundværdier. Jeg interesserer mig for mennesker, og jeg er drevet af en stærk nysgerrighed på viden og nye indsigter, som jeg får blandt andet gennem bøger, foredrag, tidsskrifter og løbende kompetenceudvikling. Derudover så ser jeg altid muligheder frem for begrænsninger. Jeg har evnen og lysten til at gå ind i arbejdet i repræsentantskabet. Jeg vil forvalte din stemme med stor omhu og ansvarlighed, og altid tage beslutninger ud fra, hvad der giver størst værdi for medlemmerne. Du kan altid rette henvendelse til mig med spørgsmål eller input, og jeg skal sørge for at bringe dem med videre. Sammen kan vi gøre en forskel. Jeg håber på din stemme. Tak.